Vi taler om døden af en illusion, fordi man kan sige, en vigtig ting, Martinus også fortæller om, det er, hvordan det er i den anden verden. Altså i den åndelige verden. Altså, Martinus han forklarer jo tydeligt, at vi reinkarnerer. Vi lever liv efter liv. Vi er nogenlunde lige så lang tid på den åndelige verden, som vi er på den fysiske verden. Der er dog undtagelser med små børn og unge mennesker osv. Men af mennesker, der dør midt af dage, der er den gyldne regel, at man er lige så cirka lige så lang tid på den åndelige side, som man er på den, på den fysiske side. Og jeg tror lige, vi sætter noget over, det er ikke så vigtigt. Så det som Martinus fortæller faktisk, at altså, vi ved jo fra kulturen og vores den normale opfattelse af døden, at det kan man ikke vide noget om, det ved vi ikke noget om, og man kan ikke vide, hvad der sker, for der er aldrig kommet nogen tilbage og fortalt noget fra den anden side. Men i dag har vi nemlig en, der kommer fra den anden side og fortæller det via den film der. Og Martinus fortæller, fordi han havde kosmisk bevidsthed, var han i stand til at se en på den anden side, hvad der skete. Og jeg vil faktisk fortælle, hvordan Martinus selv døde, fordi jeg talte, jeg har haft kontakt med den sygeplejerske, der passede ham, da han døde. Så vil jeg fortælle, hvordan Tabu døde, og hvordan min mor døde. Og fordi det er nogle gode eksempler, det er nogle ret gode eksempler, jeg kom sådan lige i tanke om det, mens jeg så og fumlede rundt af papirerne her, og det er faktisk, jeg tror, det kan være lidt interessant for de praktiske ting, hvordan det virkelig er foregået. Tre helt forskellige mennesker, naturligvis. Men Martinus siger, at dem, der studerer åndsvidenskaber, virkelig får de her analyser, kosmiske analyser, ind under huden, og begynder at forstå det her verdensbillede, de slipper meget dødsfrygten, fordi der er ikke så meget at være bange for. Tværtimod, i virkeligheden siger han, at døden er i virkeligheden en ferieophold, et lysende ferieophold mellem to fysiske liv. Dog skal man lige huske at indstille sig på bølgelængden, og hvis man skal, han siger faktisk kort fortalt, at man skal lære at dø ved at lære, altså lære at dø rigtigt ved at lære at falde søvn rigtigt. Det er faktisk det samme princip. Og vi ved godt, hvis vi har set en rigtig gyselig film og alt muligt, så tør vi dårligt lægge os ned under dynen. Ikke? Altså så er vi rædselsslagne, så sover vi dårligt. Eller vi har haft en heftig diskussion, inden vi kan sove, og vi er alt for langt op at køre eller et eller andet, så falder vi dårligt i søvn. Man skal have ro på, inden man går i søvn, falder til, går i seng og skal sove. Det er sådan almen kendt, at det er en klog ting. Og på samme måde er det en klog ting, siger Martinus, at man har, at man fredfyldt, med fred i sindet, slipper livet, giver slip og lader sig dø. Ligesom man giver slip og falder i søvn. Det er faktisk det samme princip. Og om lidt, ikke lige nu, men lige om lidt, så vil jeg lade Peter læse noget op fra en bog, og fra den fra bladet af Guds billedbog. Men jeg skal lige fortælle lidt først, så læser Peter op. Og der vil han nemlig fortælle Martinus, hvordan man poetisk kan give slip på livet. Så vi skal lære at give slip på livet, på den gode måde. Der er ikke noget at frygte, og i virkeligheden er det en paradisisk oplevelse at komme ind på den anden side. Og det er en meget, meget stor overraskelse af den positive slags, som vi slet ikke har forventet. Han har en, der hedder Gennem dødens port, søvnen og døden. Det var en artikel, han skrev i 1959 eller noget, lad os sige. For længe, længe siden. Det er i 49. Det er foredrag, han holdt i nogle søndage i 1949. Og der forklarer han, at dødens port består af fire underporte. Der er de små børn, der er de unge mennesker, der er de i manddommen, og der er dem, der dør af alderdom. Der er ligesom fire stadier, man kan dø på. Og han siger, at det der er kendetegn, og der skal lige luft ind. Skal jeg åbne døren her, så vi får luft ind? Ja. Er der luft nok? Ja. Er der nogen, der ikke kan trække vejret? Ja. Ja. Det er Mogens Møller, som har skrevet den artikel. Er det Mogens Møller? Ja, han har skrevet det efter foredraget. Nå, efter foredraget. Hvad står der her? Nå ja, der står her fra fire foredrag på Martinus Institut søndag den 19. Bearbejdet af Mogens Møller. Bearbejdelsen er godkendt af Martinus. Det er Martinus foredrag, ikke? Ja, men det er ikke Martinus, som har skrevet. Nej, han har ikke skrevet den korrekt. Tak for korrektionen. Det er Martinus, der har holdt foredraget. Mogens Møller har skrevet ned, og Martinus har godkendt bearbejdelsen. Helt rigtigt. Hvad sagde du, de fire var stadier? Det kunne jeg ikke lige høre. Prøv lige at sige det igen. De der fire stadier? Ja, fire stadier. Han fortæller i det her gennem dødens port, der er ligesom fire døre i. Ja. Der er noget, man kan jo dø, når man er
baby, når man er ung, og man kan dø, når man er, lad os sige, ung menneske. Altså som barn, som ung, som voksen og som i sin alderdom. Der er ligesom fire døre, et af den store port, der er altså fire underdøre, du kan gå ind af, symbolisk set. Og så børnene, der kan man sige, der siger, han taler jo om det, der hedder skærsildszonen. Det er faktisk, vi kender det fra religionen, at vi går igennem en mellemstadie, kortvarigt igennem en mellemstadie, før vi kommer ind i paradiset. Og det er faktisk der, hvor vi aflægger, hvor vi kan have samvittighedskvaler, hvor vi kan have samvittighedskvaler. Og det betyder, at det handler om, det er faktisk, at vi prøver på at komme på bølgelængde, komme i en forsigtig bølgelængde. Og barnet, der går over på den anden side, hvis børn dør, så kommer de meget hurtigt tilbage til jorden. De er ikke så længe i den åndelige verden. Og det de oplever på den anden side, det er noget med eventyr og eventyrfortæller, og det er smukke, rare ting. Så de kommer hurtigt tilbage til jorden, siger han. Det kan være ganske kort vej. Og så kommer han med det næste eksempel. Det er for eksempel en soldat, der dør i krigen, 18-21 år gammel, eller hvad det nu er. De kommer også ret hurtigt tilbage, for de har ikke behov for at være så længe på det åndelige plan. Batterierne skal ikke oplade så meget deroppe. De har jo ikke haft så langt et liv. Så de kommer måske tilbage i løbet af 5-6-7 år. Så er de også tilbage hurtigt. Og så er de ældre mennesker, det er den tredje port, kan man sige, den tredje dør. Der kan man dø som moden mand eller kvinde, og der kommer man nogenlunde tilbage på samme tid, som man er gammel, 50 år cirka. Men hvis du dør midt af dagen, det er faktisk den bedste måde at dø på. Man dør midt af dagen, hvis man kan opnå det. Det er jo ikke sikkert, at det ligger i vores skæbnes lod, men det bedste er at dø midt af dagen. Jeg har et par eksempler fra mit folk, jeg selv kender. Tabuk er nogen af jer, der kender. Ja. Jeg går og rækker op, dem der kender. Ja. Okay, der er mange, der kender ham. Så han var jo min gode ven de sidste 12 år af mit liv, og der var han simpelthen, han havde det jo sådan, han var midt af dage, og jeg rigtig sidst ser mig og siger, de sidste par måneder bad han bare for, om jeg ville bede for, at han døde, fordi han siger, jeg har gjort det min pligt, jeg har gjort det, jeg skulle, og jeg er midt af dage. Og jeg har gjort alt det der for Martinus, jeg nu skulle gøre. Og så han slap også. Derefter, da han indså det, så gav han hurtigt slip. Det gjorde han faktisk. Og den anden ting, jeg vil fortælle, det var, hvordan det var faktisk, hvordan min mor hun tog det. Hun døde den 19. november sidste år. 84 år gammel. Og hun havde kræft, og hun var meget stærk. Hun kaldte os ind 6 uger før, så havde hun sin sidste vilje forklaret. Til os alle sammen skulle vi lige læse den igennem, inden vi tog desserten, og så præcis alt var, hvilken salmer skulle synge, så alt var helt på plads, og mine børn de sad lidt målløst og kiggede på det, men det var helt klart, at der skulle være den kirksang og din og dem. Alt var helt på plads, og hun fældede ikke en tår, hun tog det helt naturligt, hun havde levet det liv, hun skulle. Så da hun tog 3 dage før, hun skal, jeg vil sige det her som et eksempel på, hvordan man kan give slip på en god måde. Det er faktisk det, jeg vil fortælle med eksemplet. Og jeg blev selv meget positivt overrasket over, hvordan hun håndterede det. Fordi hun havde fået leverkræft og mavekræft og alt muligt. Men hun var faktisk meget aktiv de sidste 1,5 år efter, hun fik det. Besøgte alle mulige, gik i Kongelige Teater, gjorde alt muligt. Så 4 dage før hun går over på den anden plan, der var hun blevet træt og havde ingen kræfter mere. Og så et par dage før hun skal dø, så kalder hun os ind, og alle os 4 børn og vores familie skulle stå ved sengen, og så holdt hun en tale på et kvarter. Og det var sådan noget med, når jeg havde sagt til mine børn, nu skal I ikke sådan flæbe og være ked af det, fordi hun var ikke selv ked af det. Og jeg faktisk, fordi det var så rørende og bestemt, så nu prøver jeg at finde et stykke papir, hvor jeg skrev det på, så jeg finder det. Men jeg skrev det faktisk ned, så jeg kan finde det. Der var den der nede under, det et eller andet sted. Jeg skrev det faktisk ned og sendte det til mine børn, som boede i udlandet. Nogle af dem bor i udlandet. Og så, for eksempel så, hun lå der i sengen, og så var der hjemmehjælp, og hun havde fået sådan en hospitalseng ind i huset, i Aftekshuset på gården, 2-3 dage før. De der senge kommer normalt ind 5-6 dage før man dør, fordi er der aldrig mere end en uge, siger dem, der kommer med dem. Så skal de hente dem igen.
Så det hun gjorde, det var, at hun var jo selvfølgelig lige sådan kaldt på os, og præsten havde været der om eftermiddagen, hun lige pludselig følte, at nu var det nok ved at være sådan på det sidste. Og så, jeg vil sige, hun havde kun hørt et eneste Martinus-foredrag af mig, nogensinde, og det var det af om døden, jeg holdt et foredrag, jeg holdt i 2004 ude i Brøndby. Det holdt det faktisk, og det var det eneste, hun var at høre, og det synes hun lød meget fornuftigt, at man døde på den måde. Det var den, jeg forklarede den måde, Martinus sagde det på, sådan foregår det faktisk. Det lyder jo meget fornuftigt. Det er det eneste foredrag, hun nogensinde har hørt af Martinus, og det var 2,5 timer. Men så, det der, så, jeg vil lige sige, hvordan hun håndterede det. Hun håndterede det på den måde, at hun sagde, at vi skulle komme hen og lytte til noget, hun sagde. Og så sagde hun, at jeg har skrevet det direkte ned, og jeg snakker med de andre om, så er jeg sikker på, at det er rigtigt, det der er skrevet. Det vigtigste, jeg har skrevet ned her. Jeg er meget taknemmelig for det helt fantastiske liv, som jeg har levet. Alt er, som det skal være. Alt er rigtig godt. Alt er lige, som det skal være. Jeg er slet ikke ked af det. Jeg kan slet ikke se, hvorfor jeg skulle være ked af det. Jeg kan heller ikke se. Og derfor skal I heller ikke være ked af det. Der er ingen grund til at være ked af det, og jeg er ikke bange for at dø. Jeg vil gerne dø i nat. Vil godt bede for, at jeg dør i nat. Jeg har levet det lange liv, jeg skulle. Jeg har haft et helt fantastisk liv, et dejligt liv. Og jeg er meget taknemmelig for det fantastiske og dejlige liv, som jeg har fået lov til at leve. Familien er samlet om mig, min dejlige familie. Det giver mig så stor glæde, og det har jeg bare sådan ønsket. Og jeg er bare så taknemmelig for mine fire dejlige sønner, mine tre, der... dejlige svigerdøtre. Og så skrev hun, så skulle hun have et glas vand. Altså, hun aldrig har vand smagt så godt som i dag. Det var sådan en kommentar, hun havde. Hun var virkelig taknemmelig for den mindste detalje. Aldrig har vand smagt så godt som i dag. Og mine fem dejlige børnebørn og mit oldebarn. Og andre, som jeg ikke har fået nævnt, dem sender jeg også kærlighed til mine bonusbørn og børnebørn. Og alle dem, jeg ikke har nævnt. Til Dennis og Sabrina og så videre. Og så har jeg skrevet her, og med meget, det er noget, jeg har skrevet til mine børn, så det er en e-mail, jeg har sendt til Madrid og alle mulige andre steder. Og med meget bestemthed og meget patos sagde mor derpå, det er sandt, det jeg siger. Det er bare sandt, det jeg siger. Det er sandt, det jeg siger. Og så meget bestemt så hun kærligt på os alle sammen, og var så taknemmelig for det liv, hun havde haft. Og så lagde hun sig til at sove kl. 11 om aftenen og døde næste morgen, 5:06. Og der sad min bror ved siden af, hun trak lige, hun lå og sov, trak hun lige vejret, og så døde hun. Så hun udåndede. Det er en måde, man kan dø på. Jeg vil bare nævne det og dele det, fordi det er sådan for mig en meget stærk historie. Fordi jeg vidste godt, at min mor var meget stærk. Det var sådan en kæmpe, stor, stærk egetræ der. Jeg tænkte, men så stærkt, det er godt nok ikke forestillet mig. Altså, hun tog det jo fuldstændig naturligt. Og det ved jeg godt, hun gjorde, men jeg var ikke klar, hun gjorde det i den situation. Men jeg tænkte, hold da op, der var noget at lære der. Og leve op til. Der er noget at leve op til. Og så skrev hun, jeg ved ikke, om jeg sagde det før, så skrev jeg en gang længere ned. Jeg er slet ikke ked af det, så jeg kan slet ikke se, hvorfor. Jeg kan slet ikke se, hvorfor jeg skulle være ked af det. Og derfor skal I heller ikke være ked af det. Der var nemlig nogen, der begyndte at stå og skulle lige til at tude. Ikke? Og så siger hun, der er ingen grund til at være ked af det. Jeg har haft det fantastisk liv. Det var sådan lige forstået. Det var sådan lidt. Det var mor, der havde talt. Så det var godt nok lidt af en historie. Så den sidste af de tre historier, jeg vil nævne, det er, jeg ringede til... Jeg fik kontakt med den sygeplejerske, der passede Martinus. Og jeg ville have faktisk ud og interviewe hende, men det ville hun ikke have. Så fik jeg spørget med ind på telefonen, og hun sagde, at hun er lige på pension, eller er lige ved at gå på pension. Og så, så fik jeg alligevel en snak med hende, for jeg kunne ikke få lov til at interviewe hende, og det var noget med fagforeninger, og hvem måtte ikke sige det ene og det andet, og alt muligt. Okay, jeg fik ikke lov til. Men så fortalte hun mig, at hun var lige ved ansat som ung sygeplejerske, og hun var derude på Frederiksberg, hvor han lå på sygehuset. Og hun var helt for fjamsig, for hun havde aldrig nogensinde som sygeplejerske side ved siden af døgnet menneske. Hun det kom aldrig prøvet. Og så havde han sådan, da han så kom hen til ham, så var han beroliget og sagt, så lille frøken, nu skal de slet ikke være bange for noget. Det er ikke dem, der skal dø i dag. Så hun havde fuldstændig, og så havde han siddet og fortalt hende, hvordan
det var på den anden side, som fortalte en fantastisk eventyr, og man sådan foregik det inde på den anden side. Så hun var helt beroliget, fuldstændig beroliget, og sagde, ja, det er den største oplevelse, jeg nogensinde har haft i mit liv. Jeg var hamrende nervøs og rystende og gik ind på stuen, og så var der sådan en gammel bedstefar, der han fortalte mig bare, at nu skulle jeg bare slappe helt af, og nu skulle han nok fortælle mig, at det var ham, der skulle løbe. Og ikke mig. Så det var underligt. Og hun sagde, at det var simpelthen den største oplevelse, hun har haft. Han var så venlig og så glad, og de havde snakket et stykke, og så humoristisk, ja, det der foregik. Og så næste morgen, så var han død. Ja. Så det var simpelthen. Og jeg tænker, det hun også gav mig en oplysning om, det var faktisk, og det kan jeg aldrig kunne få, hvad jeg fikserede nogen steder. Så siger jeg, var der så nogen de næste dage? Jeg ved nemlig, der var nogen besøger. Men jeg tror nemlig, der blev sat sådan en vagt om ham fra den åndelige side. Fordi hun siger til mig, og det er meget, ja, den her historie, det er ret mærkeligt. Hun siger, så da jeg kom næste morgen, så sad der 10-12 mænd rundt om ham med sorte jakkesæt med høje hatte. Så siger jeg, nå. Og jeg lod bare som ingenting. Og jeg siger, nå, siger jeg bare. Og jeg tænker, at der er nogen, der har været beskyttelse fra den anden side for at passe på ham. Det er bare ikke, hvad jeg gætter. Det er sådan nogle skytsengle, der er i fysisk form og sidder og passer på ham. Der er i hvert fald ikke nogen i dag, der kommer høje hatte og sidder rundt om ham og siger, det har jeg aldrig hørt om. Aldrig. Jeg tænker bare, der har været passet på ham. For hun gik ikke ind på stuen, hun gik lige ind til ham. Det var besøg, ja. Der var helt, så helt bare rundt om ham. Så jeg tænker, der har været sådan en englevagt på ham. Det er mit gæt. Så det var sådan set lidt af en speciel oplevelse. At høre den historie, det var jeg meget glad for at høre. Så er han jo meget poetisk, når han skriver om, jo, han fortæller jo det, hvor vi skal prøve at falde i søvn, stille og roligt. Ligesom vi skal prøve, når vi skal dø på et tidspunkt. Gå stille og roligt bort. Det er, fordi vi skal være bølgelængde med den åndelige verden. Og den, når vi går bort, når vi dør, som det hedder, så forlader vi det fysiske legeme, og så bliver vi jo en åndeligt legeme. Vi bliver et elektrisk væsen. Vi bliver en bølgelængde. Og den bølgelængde, vi har i vores tanker, den er vi også inde på den anden side. Fra den ene side til den anden, så er det samme. Så hvis vi er møgsure og bitre osv., Martinus siger, at der er mennesker, der simpelthen er hadefulde, lige til de ligger sig på dødslejet. De forbander alle deres fjender, og selv på dødslejet kan de sidde og forbande dem, de ikke kan lide. Det er ikke så godt, siger han. Det er ikke så godt at gå afsted på den måde. Det er bedst at få ro på. Det er heller ikke så godt at have dødsangst, men det er jo bedre med at slippe det. Og så være på den der fine, stille bølgelængde. Fordi så kommer vi lidt igennem mellemtilstandszonen, og så skal vi huske, og når vi kommer ned på den anden side, det er vigtigt at huske, at vi skal bede til skytsenglerne. Og det kan selvfølgelig være, at vi er kommet af dage på en eller anden måde, og vi har været døde i et raserianfald eller et eller andet, men så er der altid hjælp på den ene eller den anden måde, fordi at vi skal simpelthen, på et tidspunkt, så bliver vi trætte af, hvad er det der dårlige humør, er vi i dårlig humør, så kommer vi ind i sådan en rum, hvor der er dårlig humør, eller, altså er vi, altså har vi siddet på poppen og drikket os høn fulde, og så ryger vi ind på sådan en pop, den åndelige verden er lige præcis en kopi af den her verden, vi kan dårligt se forskel, og de der selvmord eller folk, der dør pludselig, de kan befinde sig i den anden verden, uden de overhovedet er klar over, at de er forladt den her verden. Den er så identisk, og det vil vi se i den film, hvor der bliver talt om det om lidt, at det er næsten det samme. Så man kan, det er bare længe før, for eksempel folk, der kører galt på en motorcykel ind i et træ eller et eller andet, der hørte jeg en historie fra en dame, jeg kendte, at de kan jo blive genganger, fordi de forstår ikke, nu er de bare døde. Og så bliver vedkommende ved med at komme til en dame, jeg kender nede i Sønderjylland. Sofie hedder hun. Og Sofie Hansen. Og hun, der bliver han, den der motorcyklist af nogen mand, han bliver ved med at komme i drømmene til hende. Og indtil hun fandt ud af, at hun blev nødt til at sige til hende, for han kunne ikke forstå, at han var død, så han blev ved med at køre den automatfunktion med at køre ind, komme hen til hende i drømmene. Så sagde hun til ham i drømmen, du skal bare gå ind i cyklet over på den anden side af vejen. Og de tager sig af dig, og så går du videre. Fordi de skal hjælpes ind til nogen, der hjælper dem, nogle skytsengle. Og Martinus siger, at vi skal huske at bede, når vi kommer ind på den anden side, at vi bliver hjulpet videre af skytsenglen. Så får vi hjælp omgående på splitsekundet. Så det handler om at bære hjælp. Og det er meget vigtigt, for før får vi hjælpen. Vi skal simpelthen lære at modtage og bære om hjælp. Skal lige se, hvad der ellers er vigtigt at sige. Jo, så vil jeg... Ja, og han er jo så poetisk, når han beskriver det der med, hvordan skal vi møde vores næste. Han beskriver det faktisk i naturen, også i det daglige liv, hvordan vi skal møde, ligesom solopgangen og den milde morgen, skal vi møde dem, vi mødes. Det er sådan et godt råd, han giver. Blade af Guds billedbog, det er en rigtig fin bog.
Og der har han også der beskriver han jo, når solen går ned om aftenen, den der stille aftensol, altså det er jo den måde, vi skal prøve at gå bort på. Og det vil jeg bede Peter Roer om at prøve at læse op. Det er en haps af det, så vi lige får den stemning, hvormed han beskriver det. Ligesom jeg i form af sommerdagens sol ved aften må forlade mine egne og svære for at skabe en lysende dag over andre kontinenter og have, over andre væsener og ting, således må du vandre bort fra din nutidige livszone, slægt og venner, for at kaste dit lys over andre svære væsener og ting, ligesom jeg med mit himmelske lys forgyldte min bortgang fra dig med en så overjordisk glans, at vores afsked med hinanden ikke blev en sorgens time, men en paradisisk stund, der forvandlede nattens skygger til et lysende drømmeland, dekoreret med kærlighedens skønneste kærtegn, og derved gjorde mit fravær i form af sommernattens scenarier mod en gylden himmel til en åbenlys dokumentation af min nærhed hos dig midt i selve dets kulmination. Således må du også gøre din bortgang fra dit fravær lysende. Du må lade din væremåde være en så fremtrædende kærlighedens solskin, at det ikke kan undgå at forgylde enhver afsked med din næste, således som din bortgang til hidsidige zoner på det fra fraværets mørke kan blive en forherligelse af dit lys. Din kærligheds solskin må være så stærkt lysende, at det hidsidige kan gøre dit fravær til den gyldne himmel, på hvilken dine efterladtes minder om dig må blive til det inspirerende silhuetkogleri af det levende kærtegn, det salighedens drømmerige, som jeg har åbenbaret for dig i den lyse sommernats scenarier. Derved vil du midt i adskillelsens højdepunkt dokumentere din nærhed og således udgør mit udtrykte billede, åbenbarende mit åsyn der, hvor dine jordiske rester, dit liv, dine døde organer og brustne øjne, ellers kun ville have betydet savnes, sorgens og håbløshedens mørke over for dine venner. Og således forenet med mig, vil din passage fremover nu være en vej hen over lykkens højeste tænder. Dybt under os ligger tiden og rummet, mens vi, du og jeg, er evigheden, uendeligheden og almagten. Tak. Det er fantastisk, hvordan Martinus kan poetisk beskrive sådan en bortgang der, hvor det er lysende, man skal lave en lysende bortgang. Og det er jo det, jeg mener, både Martinus har gjort, og min mor har gjort, og Sager har gjort. Det er jo simpelthen en lysende bortgang. Og det er jo, altså hvis man selv kan gøre det, det er lavet, man har jo lidt at leve op til. Fordi det er jo ikke åbenbart, altså vi må jo håbe, man kan det. Og det sidder jeg og tænker. Altså det er, man får det åbenbart, skulle man lære noget af det, ikke? Du har ikke fortalt, at Tage var 104 år. Nå, han var 104 år, ja. Ja, det var han. Han var 104 år, da han gik bort. Og det er jo det, hvor han med ro kunne sige. Han var med i fonden, han var stifter af fonden, det tredje testamente, sammen med mig. Og han sagde, at han ved 101, nu synes han, at han havde lov til at gå på pension. Og så havde han lavet nok. Det er helt i orden. Gør du bare det, Tage. Så han var virkelig en god ven, og han var virkelig en, der hjalp til. Han kunne, altså indtil han var 103, så kunne han finde på at ringe. Det ved helvede, han kunne finde på at ringe om morgenen kl. 6 og sige, jeg har fået en ny idé, Jan, kan vi ikke gøre noget ved det? Han var jo vildt aktiv. Det var helt vildt. Altså, jeg har ikke set noget lignende. Det er godt nok specielt. Men han var jo tændt af en hellig ild, men han havde en mission med det, han skulle gøre. Han havde virkelig, han havde kaldt.
Der er ingen tvivl om, at han var jo Martinus, Sysse og Tage, det ægte par der, var jo Martinus, det sted, hvor han kom, når Martinus skulle have ro og fred. Han kom der de sidste 15 år af sit liv, og de sidste 15 år fejrede han juleaften hos dem, og var der 2-3-4 gange om ugen. Og Rolf, som også var der på det tidspunkt, han var meget yngre, han siger til Martinus, kan være bekendt at komme der mange gange om ugen? Så siger Martinus, de kan slet ikke undvære os. Det var, altså, men det var, at Martinus havde en høj energi, selv da han var gammel. Og det var sådan, som Rolf fortæller, at han kunne, når han kom hjem om 11 om aftenen, så ville Martinus gerne sidde og snakke med ham et par timer til. Men Rolf var så træt, at han dårligt kunne trække sig. Så var benen op og trappe. Han har haft et mega energiniveau, Martinus. Det er helt vildt. Og Rolf var ikke en tid. Så han sov jo ikke ret meget, Martinus. Så det var helt fantastisk at tænke på, hvordan det var det der. Og det var også sådan, at når Martinus kom ud til den, så fortalte Tage mig, det var tit, at han kom hjem fra arbejde, og så havde de lavet boller og ting til ham, til Martinus. Så var Tage så træt, så han måtte lige lægge ind på sofaen i en anden stue og hvile sig lidt, for lige at lade op, så han kunne lidt senere tale med Martinus. Så der har jo simpelthen, det har været en fantastisk historie der, og de holdt jo, altså, de kom bare sammen. Og han, en af de årsager til Martinus sikkert også var meget sammen med dem, det var jo, at de pumpede ham ikke fra alle mulige åndelighed. De satte ikke den sure ind i ham, kunne vide en hel masse. De lå ham bare være og hygge sig. Han skulle have et sted, hvor han kunne slappe af og hygge sig. Og det er meget tydeligt på de film, man ser om Tage, at Tage så jo storheden i Martinus, at det var virkelig en mester, der var kommet herned. Det ser man der, vi viste ude ved festen. De der film, hvor Tage taler over ham. Han kunne jo virkelig se, at vi har et Kristusvæsen foran os faktisk. Det var, han virkelig er bødig over for det. Det er der mange andre, der ikke rigtig har forstået, at det er virkelig en mester, vi har forklædt som sådan en majorist. Men han var virkelig noget helt specielt. En, der skulle hjælpe verden videre. Og jeg vil lige sige, at Martinus selv skriver her, bare en lille haps. Døden en genfødsel, skriver Martinus, igennem dødens port. Eller det er den, der er skrevet rent, ikke? Med den tale, han har holdt. Ikke? Gennem dødens port kommer det jordiske menneske først gennem en mellemtilstand eller forgården til de åndelige verdener. Og oplevelserne er her en afvendingsproces fra alt for materialistisk prægede tanker, fra angst, fra vrede, bitterhed, dårlig samvittighed eller lignende, som alt sammen er vibrationer, der er udelukket fra at kunne komme på bølgelængde med højere verdens vibrationer. Og det er samtidig en tilvælding til de principper og love, som hersker i de åndelige verdener, og gælder for de åndelige legemer, som nu skal bære væsenets bevidsthed. Vi har jo ikke de fysiske legemer, så er det alle de legemer, som vi har hørt om i løbet af ugen, hvis der skal bære det. I alle, altså vi er så ikke blevet et elektrisk væsen, men vi kan ligne, at vi er her, vi er bare elektriske. I alle tilfælde vil disse tilstande efter kortere og længere tid ophører beskytsåndernes hjælp, og det jordiske menneske vil som celle i jordklodens åndelige legemer opleve en vidunderlig ferie fra den fysiske verdens besværligheder, og i forhold til sine evner og interesser vil det opleve livskunstens højeste sfære, og de væsener, som er hjemmehørende her, samtidig med, at de kan være sammen med væsener, de har kendt og holdt af i den fysiske verden. Altså vi møder jo, også som der står i Bibelen, vi møder jo vores kære på den anden side, dem der er gået bort. Så jeg sidder også og tænker, jo ældre man bliver, jo flere der er gået bort af dem, man kender. Altså Tage, han var jo blevet så gammel, så han sagde, at alle dem jeg kender, de er jo snart gået bort. Så der er ikke nogen, jeg kender mere, han var blevet så gammel. Så alle dem, han lærte at kende nu, de var jo nye alle sammen. Jeg var en af de nye. Så det vi kan se frem til inde på den anden side, det er, at vi møder alle de der venner og alle gamle bekendte. Og at fjendskabet er væk. Vi møder jo der vores fjender, fordi i det øjeblik, vi kommer igennem den der første zone, så bliver alt vores dyriske vreden, angsten, hadet og alt det, vi kan have i os, bitterhed eller alle de der negative ting, de bliver lammet. De bliver simpelthen lammet, så vi kommer ind som helt fredelige væsener. Harmoniske, afbalancerede væsener. Så derfor er det jo paradisisk. Ellers kunne det jo ikke være paradisisk. Tror du også, det gælder min svigermor? Ja, jeg tror, du giver hende et kys på gælden. Det tror jeg. Hun bliver helt tamme og søsne. Det tror jeg faktisk.
Der, Martinus siger jo, der er lys i et hver væsen. Der er lys i et hver væsen, selv i løven og tigeren. De kommer også derind. Så lad os se en gang, hvor meget har vi nu snakket. Rekvitterer snart. Nej, lidt mindre. Det jeg kunne tænke mig, det var, at... Lad os se en gang. Det er det, der er vigtigt, jeg har skrevet her et notat. Det vi vender os til at tænke, bliver det bærende princip på det åndelige plan. Så det er det, der er vigtigt, det er, at vi indstiller tanken på det, på at komme over på det åndelige plan. Ligesom vi tæller og sætter tanken ind på at falde i søvn. Altså vi skal øve os på at dø ved at øve os på at falde i søvn på den rigtige måde. På det åndelige plan kan vi kun nyde den begavelse, vi har fået ved at lære at tænke på det fysiske plan. På det fysiske plan, på det åndelige plan, der lystrer materien tanken. Men det, jeg tænker, vi skulle gøre nu, måske skulle I lige stille mig et par spørgsmål, og så tager vi kaffepause, og så tager vi filmen. Jeg tror, vi skal gøre det på den måde. Ja. Fik du sagt til hende der sygeplejersken, hvad det var for en patient? Ja, det gjorde jeg selv. Jeg fortalte dig. Men hun var jo ringet op flere gange i forvejen. Men ikke af mig, men af andre, som kendte hende. Jeg ved også, Kurt Christiansen på et tidspunkt har talt med hende, da han skulle skrive bogen. Ja. Men hun ville heller ikke lade ham interviewe ham. Og så var der en journalist, der sagde, at du skal gøre det på den og den måde, så hun kommer udenom det der tavshedsløfte. Det kan man godt få en undtagelse fra. Hun skulle alligevel gå på pension, så hun har ikke noget at miste. Men hun er bare vist blevet rendt lidt på dørene af sådan nogle folk, der var interesseret i Martinus åndsvidenskab. Så jeg tror, hun var sådan lidt, Og jeg prøvede på at få et aftalt møde med, og jeg er god til at aftale møder, men det kunne jeg ikke. Men jeg fik trods alt en halv time samtale med hende på telefonen. Og det var jeg glad for. Fordi det var meget tydeligt, at hun var meget glad for den. Det var meget positivt. Hun sagde, at det var hendes livs største oplevelse. Og det skal der lidt til at fortælle, at en mand, der skal dø, det er hendes livs største oplevelse. Altså, det var godt nok, der var sket et eller andet kemi med den. Det var god kemi, tænker jeg. Hvem havde han ikke god kemi med? Han havde god kemi med alle, jo. Ja, det er jo det, lige det, ikke? Så, hvem var det mere? Ja, jeg tror også, det er meget vigtigt, at vi vender os til tanken og lærer at dø. Og at det ikke er noget ubehageligt. Og jeg har beskæftiget mig med det i en hel del år, sådan intellektuelt for mig selv. Ja. Med også at jeg for mange år siden ligesom hørte, det var min søn, der er kristnemunk gennem mange år, han sagde til min mor, du skal bare kalde på Kristus. Ja. Og det sagde han meget indvoldigt til hende, fordi hun var ikke særlig religiøs, eller hun var ikke religiøs. Ja. Hun havde aldrig vist tegn på noget, det skulle hun bare gøre, ikke? Mm. Og han havde det ligesom fra hindu-vedaerne, videnskaben, ikke? Ja. Men det har jeg også oplevet er vigtigt og væsentligt, at vi lærer det. Præcis. Det er en proces at dø. Ja, ja, det er ikke sådan en... Nej, det er en proces. Ja. Uden tvivl. Jeg vil lige... Flemming? Du nævnte før med hendes sygeplejerske. Vidste hun godt, hvem Martinus var? Ja, det vidste hun godt. Da han lå på sygehuset. Hun var på en eller anden måde blevet klar over det. At det var hun er i hvert fald senere blevet klar over det. Men hun vidste allerede på en eller anden måde, hvad de havde sagt det til hende dengang. Men ikke sikkert dengang, hun var 20, 22, 25 år, vidste det. Men hun er på en eller anden måde var hun klar over, at det var en betydningsfuld person. Altså, det var hun klar over. Og nu senere blev hun meget klar over det. Jeg ville sende nogle bøger og komme ind og drikke te med hende, men det var nu. Der var ingen af det gør. Kammer? Ja. Jeg har været mange år i det danske sygehusvæsen, og jeg har været i nogle år et sted, hvor jeg havde en aftenvagt. Og der var cirka nogle 80 patienter, der var tre afdelinger. Og det var mest ældre mennesker. Vi havde alle forskellige kategorier.
Og der var der jo mange, der døde. Altså, det var jo ligesom slutningen på manges liv og at komme på det sted. Og der oplever man jo mennesker, der har en meget stor fred omkring det, at skal dø. Og dem, som var meget angste. Og lægen, han sagde, så når der er sådan bestemte ritualer eller retningslinjer, man skal opfylde omkring en dødsfald. Og der var det helt tydeligt, sagde han, at det var et menneske, der havde været rædselsslagende for at dø. Når han kom 6 timer efter og skulle lave den dødsattest, hvor der er nogle ganske bestemte dødstegn, der skal være der, for at man bliver erklæret fuldstændig død, i hvert fald på det tidspunkt. Og de var fuldstændig stivnet, hvorimod en gammel mor, der havde fred i sinde og fred med sine børn og fred med sit liv, hun var jo fuldstændig afslappet. Også efter døden. Og det var meget tydeligt at se, at der var meget stor forskel. Også processen af den rædsel, mange mennesker havde for døden. Hvorimod, og de havde brug for, at man var der, og de kunne være meget vrede, fordi de syntes, at det var forrygt, at de lå til døden. Der var mange forskellige skæbner der, og det var noget, man, som også nogle bestemte, man kan huske, der havde en meget smuk død, og nogle var ikke så smuk. Så det kan jeg godt føle, den sygeplejerske, det her har været en meget stor oplevelse at komme ind til mig til. Ja. Tak for, at du delte det. Jeg vil også lige nævne en ting. Det her, det er et mausoleum. Vi er nogle stykker, der arbejder, os forskere. Helt præcis Bjarne Rasmussen, Carl Jørgensen og mig, der har arbejdet 3 år på det her projekt. Jeg er kun med på sidelinjen, for jeg skal ikke, som helvede siger, ikke blande mig ind i mere flere forskellige ting. Der er rigtig at se til i forvejen. Men jeg har bare stået da Bjarne var ved at kaste toget, han kom med den idé på Facebook, hvor han tænkte, at der er nok nogen, der forstår, at vi skal lave sådan et, også åndsforskere, i stedet over på den jyske hede, skulle vi forestille sig at lægge det. Og der, han er gammel kaptajn på de 7 verdenshave og sådan noget, og meget dygtig til at være akkurat, og det er simpelthen, han har en mission med at lave sådan et åndsvidenskabeligt mausoleum. Og Martinus siger jo i bisættelse et eller andet sted, at der vil blive bygget sådan nogle kistehaller på et tidspunkt. Mausoleer har jo været i århundreder rige familier, der har deres eget mausoleum. Der er også en her i Odense, Carl lige var ude og se sidste dag, Carl Jørgensen. Han er fotograferet uden for det, hvor der ligger en familie med 4-5 stykker. Men det her, vi tænker på at udarbejde, det er at udarbejde, det ligger i Holland det her, og man kan lave faktisk en tro kopi af det. Der ligger også i USA nogen, i Louisiana, hvor jordbunden man ikke kan begrave folk, der ligger en herude, så er der tag over, så går man igennem. Så der er mange måder at lave det på. Men Martinus siger helt tydeligt, at det vil sagens venner nok med tiden finde ud af at lave sådan en slå sig sammen om at lave sådan noget, så man kan lave det sammen og betale, ligesom man betaler op til sin folkepension, så betaler man op til sin begravelse, så man kan have sådan nogle ting der. Og der er sket det pudsige og meget nye. Det er jo meget op i debatten med det der med begravelse, og prins Henrik var jo en af foregangsmændene, ikke? Han ville jo have smidt det halve af asken ud i Kattegat, og den anden halve begravet ned i haven og sådan noget. Og der er jo røre i det der debat. Det ligger ligesom i tidsånden, der bliver snakket om det der med begravelsesmuligheder. Og der skete det der, vi mærkte til for cirka 2 måneder siden, da man altså skulle begraves i indviet jord, men det blev strøget. Nu kan man lave begravelser på ikke indviet jord. Og det er sådan forbigået offentlighedens almindelige opmærksomhed, men det er faktisk nu muligt at lave sådan et mausoleum der, et eller andet sted, uden man skal have indviet jord. Altså, men det behøver ikke være på en kirkegård. Man kan køre på Tønderland derovre på Beherning, eller hvor det nu skal være, på den sandede jord, hvor der ikke går noget god landbrugsjord til spil. Og for eksempel, det kunne være mange andre steder, men det er bare, hvad vi går og tænker på i øjeblikket. Der er det sikkert også billigt, ikke? Men det kunne man jo forestille sig. Der er lavet et mega projekt, og selve den hjemmeside, man kan gå ind og kigge på, den bliver lagt ind under livetskole.info. Men der er en side, der hedder discarnation.com, som har Bjarne lavet. Men han vil ikke betale den længere, og så har jeg bare sagt, så køber vi den bare.
og lægger den ind under bordet. Vi har i forvejen på Livets Skole en lang forklaring på, ligesom instituttet også har, hvordan man kan blive begravet, og Bjarne har undersøgt det meget, meget, meget grundigt, og det er det der med ikke bare at have et stykke papir i lommen, hvis man bliver kommet ud fra Trevive, eller ingen ved, at man ikke vil brændes, man vil begraves, og måske endda balsameres, så er det vigtigt, at man både børnene har ved det, familien, far, altså alle dem, man kender, ved det lang tid i forvejen. Jeg har været med til på steder, hvor der er en, der dør, og så står man nede på hospitalsgangen, og der er fire børn, og der er fire meninger. Skal vi donere, skal vi ikke donere, skal vi brænde, skal vi ikke brænde? Og jeg må en gang bare skære igennem og sige, at det skal være sådan. Fordi, og så bliver vedkommende ikke brændt og ikke sprættet op. Det bliver bare, altså det, nogle gange så kommer der rådvildhed, hvis ikke det er afklaret i forvejen. Ligesom min mor siger, at vi har sidste vilje, det er her, det skal foregå på den måde, og så tager vi det særligt. Altså, det er noget lettere, hvis der er klarhed i forvejen. Og det vi vil foreslå, det vi arbejder på, vi snakker videre om det næste år, vi har jo ikke bygget det endnu. Nu er det kun på tankeplanet. Vi har jo ikke bygget det endnu. Men jeg har selv personligt tænkt, jeg skal ligge en af de huller der på et tidspunkt. Fordi det her ønsker jeg faktisk. Jeg synes, det er smukt, og det er fint, og det er enkelt. Og man har det, man har her, der har man, hvornår man føler, hvornår man døder, hvad hedder man. Og så er der sådan en sort marmorplade der. Og så er der nogen, der kan sætte blomster der, hvis de har lyst, men de kan sidde der og mindes, ikke? Det er jo noget, de efterladte tit har brug for, at de mindes. Så det er det, vi går og sysler med sådan. Men jeg vil sige, jeg bruger ikke ret meget tid på det, det har jeg slet ikke tid til. Men jeg gik bare ind som moralsk støttetrop og sagde, hvis du inden du kaster håndklæde i ringen, kære Bjarne, så står jeg på vognen og styrer den i havn, hvis ikke du har mulighed. Der skete simpelthen det, han delte det på Facebook og blev mødt af en mega shitstorm. Hvor de sagde, at du har slet ikke forstand på noget som helst. Og det forstod han jo slet ikke, at fordi de her kærlige åndsforskere, de skulle være meget forstående over for det, men han blev gjort lidt latterliggjort og hundrede gjort til grin. Så trak han sig helt ud af det, og så er han kun sammen med Karl og mig. Fordi han blev ikke forstået, han blev ikke mødt. Og mærkeligt nok, der var 1300 åndsforskere på siden, men der var selvfølgelig også nogen, der forstod ham, men det er meget kedeligt, at folk ikke bare tager tanken op og bare sådan tænker, hvad er nu det? Jeg synes, det er en smuk tanke, han er dygtig, og han gør det godt. Og Karl støtter det, og jeg ved også, at Lars gør det, der sidder nede bag det. Vi fire har sådan set gået til at snakke lidt om den her. Så det er bare noget, der er... Vi brainstormer om det, vi arbejder på det, og seriøst, stille og roligt fremad. Og så må vi se, hvad der sker. Det kan være, at vi fortæller noget mere om det næste år. Men det er da noget, der er i sløbeskeen. Og så synes jeg, at vi skal tage noget... Kan du indtil klokken 8:45? Ja, har du spørgsmål? Ja, jeg har lige et spørgsmål. Ja. Jeg tænker, at Martinus døde, at jeg troede, at Misra, han passede Martinus, han var med på hospitalet. Det var han også. Misha. Ja. Misha var der også, da han døde. Han var der ikke, da han døde. Han var der ikke, da han døde. Nej, okay. Nej, det var han ikke. Holland. Det er et eller andet sted i Holland. Det fungerer. Det fungerer. Det er også i Lusjæne.